Annika Franke. Heter badrummet. Hur var namnet? Annika Franke. Välkommen. Tack. Jobbar du med konst och sånt, eller? Jag är gallerist. Ejer du Banker Gallery? Du borde se en grej jag har hemma. Ja. Tänkte at vise dig en lille performance. Okej. Tror du, at hun vil jobbe med os? Jo, selvfølgelig vil hun gerne det. Men selvfølgelig vil have mange penge. Hun er næste generation. Hun er ude og lede efter unge, nye kunstnere, som hun kan investere i. Vi skal være en del af den nye generation. Sådan det fungerer. Hvem er det der? Hej, är Annika här? Han får inte se mig. Han lämnar mig till fred. Vad är det hotfull? Vad är det ni håller på med? Känner han dig jobb? Tror han är lidt bange for dig. Har du læst den her før? Altså, forstår du, hvad der sker lige nu? Du har ikke sagt én ting, der er rigtigt. Hvis du så gerne vil vide, hvorfor det er, hun har taget 2 fyre med hjem, så synes jeg, at du skal gå op og spørge. Gå lige op og spørg.